er Lejlighed Syvler fra Håmine Zumbia. For mindre end en uge siden, så stod jeg faktisk her for at lave en snitpremiere på den her flotte lejlighed på Prinsessegade 19, hvor vi står. Den nåede slet ikke at blive frigivet, fordi vi fandt køberen med det samme i vores købkvarter, og den blev solgt på første fremvisning. Skal du have solgt din lejlighed her i Nasumbi, så husk at spørge Håmine Zumbia. Vi har simpelthen en rigtig kort liggetid for at sælge lejligheder, så ring til Home på 98 17 30 88, så vil vi meget gerne komme ud og sælge din lejlighed.